Mit navn er Julia. Mit navn er Julie. Jeg er 30, arbejder i et symfoniorkester, en isbutik, laver TikToks om det. Og nu også YouTube. Der skulle sådan cirka 1 TikTok og 2 kommentarer til. Men altså, nu er vi her. Jeg har lige siden jeg var lille set sygt meget YouTube, og jeg har altid sådan low-key lidt drømt om at lave en selv. Og det kan man sige, det har jeg jo nu. Så nu må vi se, hvad det bliver til. Jeg har lige været i Portugal og har filmet et par videoer, som jeg er i gang med at redigere. Og ellers så tænker jeg bare sådan nogle lidt mere hverdagsagtige videoer. I kan komme med til jobsamtaler, på arbejde i Aarhus Symfoniorkester, hvor jeg arbejder. Og egentlig også bare vise, hvordan ens liv som 30-årig også kan se ud, når man ikke har noget voksenjob. Eller voksenpenge. Eller børn. Eller hund. Ingen bil. Heller ikke noget hus. Life's great. Velkommen til. Og om der er nogen, der gider at følge med, Det finder vi så ud af. Jeg føler i hvert fald, det kunne være en ret cute måde sådan at dokumentere ens hverdag på, og så kan man altid selv kigge tilbage på det og mindes, hvis der ikke er nogen andre, der gider at følge med. we'll see. Og indtil da, så må I bare hygge jer. Vi ses snart, I guess. Glæder mig. Ses!